Finder I bare på jeres egen? La la la! Nu skal vi til Gæstegaard! Oh yeah! Og vi skal til kassen! Og se på hajer! Nu skal vi til hajer! Hele natten lang! Jeg bliver nødt til at se på hajer! Hej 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 hej! Hej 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 hej. Vi er i Kalvin. Ved I godt, at I skal på high school? Nu skal vi på high school. High school. Hej, hej, hej. Hej, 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 hej. Vi skal på high school. High school. Nej, vi skal på high school. High school. Vi skal se på hajer hele natten. Der er mange hajer, kan jeg nå, hvor ja! Hele klassen med, vi skal på high school, og jeg kan ikke høre, vi skal sove i vores... Hej, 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 hej med dig. Hej med dig. Nu skal vi ud og se på hajer, som vi plejer. Hej, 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 school. Hej, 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 school. Hej, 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 hej. Og vi sender dig på dem. Ja, med en blækstol. Jeg skal dø med en kniv og lige med hovedet. Hej, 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 hej. Og vi skal spille poker. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, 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 school. Hej, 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 school. Do it all again. Lad det all begynde. Lad det hele komme til højre. Hej, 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 school. Det er den eneste vej. Hej, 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 vi på high school. Er I nødt til at optage med dernede? Ja, også. High school. Vi er så hajer. Nu skal vi ud og vende ind. Sådan det er sygt. Jeg kan ikke høre dem på Kasper. Vi er på YouTube. Ja, ja. På YouTube på high school.